Har du sagt farvel til alle sutterne? Mm. Skal de så op i træet? Mm. Så vil de fra dem, så hænger jeg dem op. Der er sådan noget vand. Okay. Skal du se her. Så bare se den. Så hænger jeg den herop. Der kan jeg nå den. Nå, men du skal jo ikke have dem mere. Skal du ikke have sutterne mere? Jeg skal bruge den. Hvad var det, du skal have i stedet for sutterne? Kan du huske det? Men. Kan du huske, hvad det var, du skulle have i stedet for sutterne? Det er der. Så vi kom hjem. Jeg vil få den. Kan du huske, hvad det her skal have i stedet for sutterne? Ikke også? Sidste gang. Nej. Bark på. Nu skal du ikke bruge sut mere. Når du kommer hjem i sommerhuset også. Når du kommer hjem i sommerhuset, så ved du, hvad der så venter på dig derhjemme? I do have it with me. Nu skal du bare se, så. Kan du, hvad var Derfor synes jeg, vi skulle gå over og få en is. Skal vi gå og få en is? Måske. Så kan du vinde med mor. Har du sagt ordentligt farvel til dine søtter? Farvel. Jeg skal ikke bruge jer mere. Går vi over og få en is? Skal vi gøre det? Ja. Må jeg få en kysser? Nej.